Jeg synes altid, vi har haft en dejlig jul. Men jeg kan fortælle en jul, hvor at det var lidt anderledes. Og det var, at min far havde købt en julegave til mig. Og det var en næredame. Det var en næredame, som man så trykkede. Man trykkede hende på hovedet, og så gik hun ned, og så gik hun langsomt op, og så pev hun. Min far, han syntes, det var vanvittigt sjovt. Vi fik jo altid en julegave, noget vi skulle bruge, og så et stykke legetøj. Det var kun to gaver. Altså enten nogle strømper, eller nogle sutsko, eller, og så ellers, hvad hedder det, et stykke legetøj. Og det der stykke legetøj, det var min far så begejstret for. Og min bror, han blev så forskrækket, så han vrælte, og han skulle op til mor lige med det samme, for det var han meget bange for. Jeg var nu ikke bange for det, men jeg synes, det var meget interessant. Men det endte der med, at far han prøvede den så mange gange, så det sidste så gik en ny stykke, og så var det jo kaput. Jeg boede i en lille landsby, der hed Gudmandstrup. Og så skulle jeg jo gå langt, for vi var jo mange børn, 3-4 stykker, som der fulgte sad, for vi skulle jo gå til skolen. Der var meget sne. Jeg kan huske en gang, der var så meget sne, så vi havde sådan en lille hæk rundt om vores have. Og da posten han kom, så gik han oven på hækken. Altså så meget sne var der. Og det var så forholdt sig fast og blæst sammen. Så der gik han ovenpå, men ellers på landet, der kørte bønderne, hvor han skulle så langt, så kørte bønderne jo med posten, hvis det var alt for langt, for det, han havde jo kun sin cykel. Vi fik flæskesteg, eller så fik vi andesteg. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvad vi fik til efternavn, men vi har nok fået risalemang ved at regne, så vi har jo i hvert fald aldrig fået risengrød først. Det har vi ikke.